Lige op her, lige til venstre for tieren der, imellem de to. Den er knækket, lige til højre for det knækkes ræk. Modtaget. Vi fortsætter kontinuerligt frem. Jeg er med her på den venstre. Samlet frem på linje. Fremad, fremad. Fremad. Udmærket, hold 2. Næste stilling. Cirka 200 meter. Den retning. Næste opgave. Rens terrænet herop for fjendtlig infanteri. De har haft indsigt på en infanterist cirka 100 meter foran os, som ligger over på den sandbanke. I kan lige prøve at komme her og kigge. Der hvor I så ham. Ja, I har set terrænet, I ved. Yes. Den korridor, der det er her. Er det den samme, infanterist? Ja, tak. Ja, tak. Vejen dertil. Vi følger Det er nemlig sådan, ikke terræn. Vi går igennem det der, som banen den er nogle gange til. Og vi er under egensikring. Formation på vejen frem. Gruppens T. Hold 2 forrest. LMG og Jeppe forrest. Så går du bag mig, og vi går, så folder vi ud. Hvad er afstanden mellem de to forreste? 5 meter i hvert fald. 5. Brug banens bredde, men gå i gruppens T. Og så. Føling front. Skyd. Jeg springer over til LMG-skytten. Sikre. Har det. Ikke skud. Sikre. 2 støtter for lidt springer. Er I klar? Ja. Klar. Klar. Ja. På venstre side er der. Højre side af mig. Højre side. Jeg er på øverste kant af banen. Helt over, længere. Det er hele gruppen nu. Vi går kontinuerligt fremad på bredt orden. Har det. Hold linjen. Har det. Ja! Du har fokus på infanteristen længst venstre. Vi skyder de 2 højre. Har det! Og hold 2. Fik brændstingen over til højre. Ja, det var det lille træ. Lille 3 i yden. Ja, og så op langs sporet. Okay. Vi skal fra stillingen her se og lytte ude i terrænet efter fjendtlige bevægelser og fjendtlig aktivitet. Ved observation på dette, melde til mig. I skal alarmere, hvis modstanderen han bevæger sig ind mod os. Vi skal spærre for al aktivitet, som gerne vil den her vej ind. Det spærrer vi for. Også hvis vi begynder at bevæge sig den her vej rundt om. Råb dem an, så tager vi bestikker det derfra. Hvis vi bliver beskudt, besvarer I ilden. Vær opmærksom på, at vi har en patrulje, der bevæger sig ud i området. Vi ved, at de er begyndt at iværksætte deres patrulje. Så er der ikke nogen, der skyder, før man har de her lige-pupper, der bevæger sig ud. Alright? Jeg vil gerne have I to i hvert fald, som udgangspunkt til at starte med besætter. Og LMG'et får du bare, hvis du kan finde en eller anden stilling, hvor du kan virke med det. Det kunne være herude, så gør du bare det. Ja, vi har en allerede her. Lige fremme her ved den. Vælg ham ind. Klokken den er 16.46. Den er sindssygt klar, den her kigger, når man kigger igennem den. Ja. Den er virkelig meget, meget klar. Nå, kan være. Lad maskingevær. Omkredte, en infanterist. 50 meter, kontrol. Omkredte, en infanterist. Kontrol, 100 meter. Det kunne nok så. Ja, tak. Det synes meget godt. Hold op med at drille. Altså, det er længe siden jeg har haft et MG, der har arbejdet så godt. Jeg har kun fået fejl de gange jeg skulle top. Det er fucking fedt. Tak for lån. Der er også nogen, der har delt bånd op for mig. Er der det? Der er 2 bånd af noget op i tøjet. Hold da op.
Så hold da op. Ja, På 2 skud, 2 skud til. Har jeg uddannet dig på maskingevær? Nej, det har du da ikke. Jeg er da uddannet på maskinen, det var længe før din tid. Nå. Også på M60'en, eller hvad? Ja, 62'eren også. Nå, ja. Så får vi lige det lidt om. Jeg ved ikke, hvad for nemt det er. Nej, det er også rigtigt. Jeg tager imod alt, Og det er fordi, jeg vil nemlig gerne se genordningen. at vi kommer ordentligt ned og gør ting. Præcis. Jeg tænker, at vi kører enkeltmandsspring frem. Så Lassen, du springer først, så springer jeg, så springer dig, og så fremdeles, indtil vi når ned til enden. Du er så heldig, så du har fået forstærkning på Det er så dejligt. feltpressen. Så har vi jo også Guds velsignelse. Simpelthen. Du er på hold med Hansen. Så hvis jeg siger hold 2 spring, så er det det her hold. Og hvis jeg siger hold 1 spring, så er det det der hold. Lad gevær, lad maskingevær. Kontinuerligt frem på spredt orden. Fremad. Spænding frem. 2 infanterister. Fejl. Klar til en spring frem. Det. Fejl. Fald ned. Klar til del spring frem. Hold 1 spring, hold 2 støt. Hold 1, støt. Hold 2, klar til at springe. Ja. Yes, spring. Skub venstre. Ja, fald ned. LMG, fejl. Ja, god. Come on, mand. Pisser. Til højre for Grete, 100 meter, en infanterist. Til venstre for 3. Frem til 30. Er I klar, boys? Ja. Klar. Er det ikke nu? Skal du se terrænet lige nu? Jamen, jeg skal herop, jeg kan se. Ja. 4 infanterister i dybden. Arbejde. Artilleri! Klar til Krete, og klar til busk. Klar til busk. Artilleri ophørt! Fejl! Klar. Artilleri! Brug tid nu på at skifte jeres magasiner. Få skrevet kig på våbnet. Når I kommer op igen, vær opmærksom på, at der kan være infanteri. Er I OK? OK. Artilleri ophør! Artilleri ophør! Ej, det var irriterende. Ja, det er et træls tidspunkt.